Jeg hedder Sebastian, og jeg er helt vild med dyr. Det her er historien om dengang jeg tog til den amerikanske vildmark for at finde uhyret i skoven. Vildmarkens stjerne. Jeg havde kørt rundt i vildmarken i et par dage, da jeg besluttede at besøge min gamle ven Watunga. Watunga var indianer, og han havde en lille jagthytte i udkanten af skoven. How, Sebastian. Han blev vist lidt overrasket over at se mig. Han var ikke vant til at se mennesker på de kanter, og det var lang tid siden, vi havde set hinanden sidst. Nej, tak. Selvom Watunga ikke kunne forstå dansk, og jeg ikke kunne forstå det mærkelige sprog, han talte, så havde vi det altid hyggeligt sammen. Men jeg kunne mærke på ham, at der var et eller andet galt. Han fortalte, at han havde set et underligt væsen luske omkring jagthytten, og han var næsten sikker på, at det var en wanagi. Han forklarede, at wanagi var det indianske ord for uhyre eller monster. Watunga havde hørt wanagien rumstere og grynte i krattet om natten, og han mente, at det måske var en ond ånd, som var sendt ned på jorden af guderne. Det er nok bare et dyr. Det er nok bare eller sådan lidt. Jeg prøvede at berolige ham med, at det nok bare var et dyr, men jeg kunne godt se alvoren i Watungas øjne. Finde ud af, hvad det kan være. Det må være noget, man kan finde ud af. Han var bange. Watunga var min gode ven, og han havde altid hjulpet mig. Nu var det blevet tid til at gøre gengæld. Nu var det min tur til at hjælpe Watunga. Hola. Ja. Med Halskæden var pyntet med knogler, bisonhår, bjørneklør og 2 halefjer fra en kongeørn. Og i midten sad en ildrød ædelsten. Watunga kaldte ædelstenen for vildmarkens stjerne. Han holdt halskæden hen over bålet og sagde nogle mystiske ord og gjorde nogle mystiske bevægelser. Og pludselig begyndte stenen at lyse. Det virkede næsten som om den brændte. Watunga havde forhekset halskæden, så stenen ville lyse igen, når den kom i nærheden af det uhyre, som han havde set i udkanten af skoven. Jeg lovede Watunga, at jeg ikke ville komme tilbage, før jeg havde fundet ud af, hvad det var, han havde set. Tak. Han ønskede mig god rejse, og så tog jeg afsted. Bevæbnet med vildmarkens stjerne, kørte jeg ud over prærien.
Et uvejr havde raset i bjergene, og det virkede som om opklaringen havde givet ødemarken helt nyt liv. Der var dyr overalt. Men jeg havde en mission. Jeg skulle finde det dyr, som havde skræmt Watunga fra vid og sans. Jeg skulle finde uhyret i skoven. Jeg parkerede jeepen og gik ud over det åbne område. En flok wapiti-hjorte gik og græssede ude i varmeflimmeret. Jeg prøvede at snige mig ind på dem. Men i det åbne land er det svært at gemme sig. Hjortene kunne se mig på lang afstand og flygtede hurtigt ind mod skoven. Jeg så nogle spor og besluttede mig for at følge dem. Se, der er en hel masse træer her, som mangler noget bark for neden på træerne. De har faktisk bark opad, men lige i den her højde, der har de ikke noget bark. Og det er fordi det her sted, det er et bisonokse, græsse- og kløsted, kan man godt sige. Det er nemlig sådan, at bisonokser, de har jo en meget tyk pels. Og i sådan en pels, der kan godt komme utøj som lus og lopper, og derfor kan de godt få trang til at klø sig. Og det bisonokserne så gør, det er, at de går hen til sådan nogle træer her. Og så knupper de sig op ad træerne med hovedet og med kroppen op og ned af træerne. Og på den måde, der slider de simpelthen barken af de her træer. Og så begynder saften så, altså harpiksen inden for træerne. Træernes saft, det begynder så at glide ned over de nøgne træstubbe. Og det, der så sker, det er så, at man kan finde små bisonoksehår, som sidder fast i det her harpik, som klister meget. Og man kan også se, hvis der er nogle små revner rundt omkring, eller nogle små ujævnheder i træerne, så hænger der som her en god klat, en god tot bisonoksehår her. Det sætter sig simpelthen fast, når bisonoksen har været henne og stå her og klø sig. Så man kan sige, at det her det er en kæmpe stor kløpind for bisonokser. Der lå noget i græsset. Bisonlort. Det var ikke lang tid siden, der havde været bisonokser her, og jeg gik forsigtigt videre ind i krattet. Overalt i krattet, der er græsset, det er trykt ned af store dyr formentlig. Jeg tror, det er bisonokser, men jeg har ikke set noget. Kun få meter fra mig gik en kæmpemæssig bisontyr. Bisonokser holder som regel til ude på den åbne prærie, hvor de kan spise græs. Men indimellem går de på jagt efter nye planteskud og blade i skovkanter og små buskager. Bisonoksen er et flokdyr og kan nogle gange ses i flokke på flere hundrede eller helt op til over 1000 dyr. En fuldvoksen bisonokse måler over 1,5 meter i skulderhøjde og kan veje over 800 kilo. En bison kan godt virke meget skræmmende, når man ser den tæt på. Måske var det sådan en, Watunga havde set om natten ved jagthytten. Jeg tog den forheksede halskæde af og holdt vildmarkens stjerne frem mod flokken.
Men ædelstenen ville ikke lyse. Bisonoksen var altså ikke det uhyre, som Watunka havde set. Jeg måtte videre. En prærieulv var fuldt optaget af musejagt. Jeg kunne komme tæt på, inden den opdagede mig. Til den her plante, den kalder man for salvie, og det er faktisk den samme plante, som er overalt her bag mig, ude på det åbne område. Og der er en grund til, at det er derude, fordi der er nemlig ikke særlig mange dyr, der vil spise det her salvie. Og det er fordi, hvis man tager, det ser sådan set meget lækkert ud, men hvis man lige sådan knider det en gang, så er det sådan en meget, meget stærk duft af noget, et eller andet stærkt kemikalie eller sådan noget et eller andet. Og det kan dyrene simpelthen ikke lide at spise. Derfor så er der ikke særlig mange dyr, der spiser det. Og det er derfor, det er meget udbredt over hele det her ødemarksområde, hele det åbne land her bag mig. Puha. Jeg besluttede mig for at forlade det åbne land og søge højere op mod de skovklædte bjerge. Jeg kørte ud af en mudret jordvej, og med et sad bilen fast. Det våde mudder gjorde det umuligt for dækkene at få fat, og jo mere jeg prøvede at komme fri, jo dybere gravede dækkene sig ned i jorden. Det så ikke godt ud. Jeg måtte finde et eller andet og lægge under dækkene, hvis jeg altså ville undgå at bruge de næste mange timer på at grave bilen fri med mine bare næver. Pludselig lød der en mærkelig lyd inden for skoven. Jeg gik efter lyden. Og der, i en lille lysning i skoven, gik en flok wapiti-hjorte og græssede. Måske var det den flok, jeg tidligere havde skræmt væk fra det åbne land. En ung hanhjort med rester af vinterpels på ryggen spillede op til hunderne. Men det var ikke den, der bestemte. Det var den gamle han med det kæmpemæssige gevir. Hos wapitien er det kun hannerne, der får gevir. Men sådan et gevir kan til gengæld også spænde over næsten 2 meter. Kunne det mon have været en wapiti-hjort, som havde spillet uhyre over for Watunka? Jeg tog vildmarkens stjerne frem igen. Men den røde ædelsten ville stadigvæk ikke lyse. Wapitien var heller ikke det dyr, jeg ledte efter. Jeg forlod den lille flok og fortsatte min eftersøgning.
Jeg klatrede højere op ad bjerget. Jeg nåede op til toppen, til det flade plateau. Et stort dyr lundede rundt i buskadset foran mig. Det var en bjørn. En sort bjørn. Jeg listede mig forsigtigt nærmere. Bjørne lever som regel alene, bortset fra i parringstiden og når hunnerne har unger. Denne her bjørn var en gammel han på jagt efter skovbundens modne bær. Det sker kun meget sjældent, at bjørne angriber mennesker, og hvis man holder sig på afstand og ikke generer dem, er de faktisk ganske fredelige. Måske var det en bjørn, der havde forskrækket Watonga. Jeg holdt den forheksede halskæde frem mod det mægtige dyr. Nej. Vildmarkens stjerne ville ikke lyse. Bjørnen var ikke uhyret i skoven. Det var ved at blive aften, og dyrene var ved at gå til ro. Jeg måtte også finde mig et skjul for natten. Inde i en grantykning lavede jeg mig en lille hule af grene og blade. Jeg tog mit fugtige tøj af og hængte det til tørre ved siden af bålet. Det havde været en lang dag, og det var rart endelig at få varmen igen. Og det varede ikke længe, før jeg faldt i søvn. Pludselig blev jeg vækket af en mystisk lyd. Havde Watonga ret? Var der mon virkelig et uhyre i skoven? Nej, det var heldigvis bare en prærieulv på aftentur. Og jeg kunne trygt lægge mig til at sove igen. Det var en kold nat, og rimfrosten havde lagt sig som en hvid dug over landskabet. Jeepen var der, hvor jeg havde forladt den dagen før. Den sad stadigvæk fast. Meget fast. Jeg samlede en masse nedfaldende grene, som jeg kunne lægge ind under hjulene. Så havde dækkene måske noget at gribe fat i. Det var nu, det galt.
Endelig lykkedes det. Nu kunne jeg genoptage jagten på uhyret i skoven. Jeg kørte ud af skoven og videre ud i ødemarken. Jeg var begyndt at blive lidt bekymret. Ville jeg må nogensinde finde det dyr, som havde forskrækket Watunga? Jeg stoppede ved en skovvej, og der, midt på vejen, var der spor i mudderet. Jeg fulgte sporene. Og pludselig stod et enormt dyr inde i et lille buskage. Det var en gigantisk eltyr med et gevir på størrelse med en dør. Den var ikke alene. En elko spiste grådigt af de grønne pileblade. Koen har ingen horn og kan derfor godt minde lidt om en kæmpemæssig hest. Et par unge eltyre var godt i gang med en slåskamp midt i buskaget. Det er kun hannerne, der slås, og de gør det ved at skubbe hinanden væk med gevirerne. Den, der er bedst til at skubbe, er også den elg, der løber af med sejren. En fuldvoksen elg måler mellem 2 og 2,5 meter over skuldrene og kan veje næsten 1 ton. Det gør elgen til verdens største hjort. Var det mon elgen, der var Watungas uhyre? Jeg sneg mig tæt på. Og endnu en gang tog jeg vildmarkens stjerne frem. Og endelig skete det. Vildmarkens stjerne lyste ud over det frosne landskab i det smukkeste, ildrøde skær. Det var en elg, som havde været på besøg ved jagthytten, og jeg kunne næsten ikke vente med at fortælle det til Watunga. Hej, Watunga. How, Sebastian? Hej. How? Hej igen. How? Watunga blev glad for at se mig. What's that, Sebastian? Han havde vist været lidt bekymret for mig. Oh, Jeg har nogle ting med her. Jeg satte mig ned hello, Stella. og tog forsigtigt vildmarkens stjerne af og gav den tilbage til min gode ven. How? Den her skal du lige have. Pilar, Og tak for lån. Pilar, Milo. Ja, det var god. Oh, Stella. Så nu skal du bare se, jeg har noget andet med. Fordi jeg tog jo et billede. Så skal du bare se her. Jeg viste ham det billede, jeg havde taget af elgen. Hå? Det var den der. Jeg kunne med det samme se, at Watunga blev meget lettet over, at det ikke var et uhyre, som havde været ved hans jagthytte om natten. Du må få billedet. Det er fra mig til dig. Jeg gav ham billedet, og han blev meget glad.
Watunga ville fejre vores gensyn på god gammel indianermanér med en god pibe tobak. Ho. Ho. Jeg ryger Jeg prøvede at forklare ham, at jeg ikke røg, Jeg ryger faktisk. men Watunga blev vist lidt fornærmet, så jeg gjorde bare, som han sagde. Men det smagte nu ikke særlig godt. Lila Wastello, Sebastian. Hä? Lila Wastello. Lilla Wastello. Lila Wastello. Lilla Wastello. Wastello. Okay. Watunga rejste sig op og fortalte, at han ville danse en dans om bålet. Og Sebastian Kola. Det var en dans som tak til guderne for, at de havde holdt hånden over mig på min rejse gennem den amerikanske vildmark. Vi dansede begge to, hele dagen og hele aftenen. Vi grinede og sang og morede os, til vi næsten ikke kunne stå på benene længere. Og det var alt sammen bare fordi, jeg havde fundet ud af, at uhyret i skoven i virkeligheden var en elg. Jeg hedder Sebastian, og jeg er helt vild med dyr. Det her er historien om dengang jeg tog til den amerikanske vildmark for at finde uhyret i skoven. Vildmarkens stjerne. Jeg havde kørt rundt i vildmarken i et par dage, da jeg besluttede at besøge min gamle ven Watunga. Watunga var indianer, og han havde en lille jagthytte i udkanten af skoven. Hey, Watunga! How, Sebastian. Han blev vist lidt overrasket over at se mig. Han var ikke vant til at se mennesker på de kanter, og det var lang tid siden, vi havde set hinanden sidst. Nej, tak. Selvom Watunga ikke kunne forstå dansk, og jeg ikke kunne forstå det mærkelige sprog, han talte, så havde vi det altid hyggeligt sammen. Men jeg kunne mærke på ham, at der var et eller andet galt. Han fortalte, at han havde set et underligt væsen luske omkring jagthytten, og han var næsten sikker på, at det var en wanagi. Han forklarede, at wanagi var det indianske ord for uhyre eller monster. Watunga havde hørt wanagien rumstere og grønte i krattet om natten, og han mente, at det måske var en ond ånd, som var sendt ned på jorden af guderne. Det kan være, det er nok bare et dyr. Det er nok bare eller sådan lidt. Jeg prøvede at berolige ham med, at det nok bare var et dyr, men jeg kunne godt se alvoren i Watungas øjne. Finde ud af, hvad det kan være. Det må være noget, man kan finde ud af. Han var bange. Watunga var min gode ven, og han havde altid hjulpet mig. Nu var det blevet tid til at gøre gengæld. Nu var det min tur til at hjælpe Watunga. Kola. Ja.
Halskæden var pyntet med knogler, bisonhår, bjørneklør og 2 halefjer fra en kongeørn. Og i midten sad en ildrød ædelsten. Watunga kaldte ædelstenen for vildmarkens stjerne. Han holdt halskæden hen over bålet og sagde nogle mystiske ord og gjorde nogle mystiske bevægelser. Og pludselig begyndte stenen at lyse. Det virkede næsten som om den brændte. Watunga havde forhekset halskæden, så stenen ville lyse igen, når den kom i nærheden af det uhyre, som han havde set i udkanten af skoven. Jeg lovede Watunga, at jeg ikke ville komme tilbage, før jeg havde fundet ud af, hvad det var, han havde set. Han ønskede mig god rejse, og så tog jeg afsted. Bevæbnet med vildmarkens stjerne, kørte jeg ud over prærien. Et uvejr havde raset i bjergene, og det virkede som om opklaringen havde givet ødemarken helt nyt liv. Der var dyr overalt. Men jeg havde en mission. Jeg skulle finde det dyr, som havde skræmt Watunga fra vid og sans. Jeg skulle finde uhyret i skoven. Jeg parkerede jeepen og gik ud over det åbne område. En flok wapiti-hjorte gik og græssede ude i varmeflimmeret. Jeg prøvede at snige mig ind på dem. Men i det åbne land er det svært at gemme sig. Hjortene kunne se mig på lang afstand og flygtede hurtigt ind mod skoven. Jeg så nogle spor og besluttede mig for at følge dem. Se, der er en hel masse træer her, som mangler noget bark for neden på træerne. De har faktisk bark opad, men lige i den her højde, der har de ikke noget bark. Og det er fordi det her sted, det er et bisonokse, krasse og kløsted, kan man godt sige. Det er nemlig sådan, at bisonokser, de har jo en meget tyk pels. Og i sådan en pels, der kan godt komme utøj som lus og lopper, og derfor kan de godt få trang til at klø sig. Og det bisonokserne så gør, det er, at de går hen til sådan nogle træer her. Og så knupper de sig op ad træerne med hovedet og med kroppen op og ned af træerne. Og på den måde, der slider de simpelthen barken af de her træer. Og så begynder saften så, altså harpiksen inden for træerne, træernes saft, det begynder så at glide ned over de nøgne træstubbe. Og det, der så sker, det er så, at man kan finde små bisonoksehår, som sidder fast i det her harpiks, som klister meget. Og man kan også se, hvis der er nogle små revner rundt omkring, eller nogle små ujævnheder i træerne, så hænger der som her en god klat, en god tot bisonoksehår her. Det sætter sig simpelthen fast, når bisonoksen har været henne og stå her og klø sig. Så man kan sige, at det her det er en kæmpe stor kløpind for bisonokser. Der lå noget i græsset.
lort. Det var ikke lang tid siden, der havde været bisonokser her, og jeg gik forsigtigt videre ind i krattet. Overalt i krattet, der er græsset, det er trykt ned af store dyr formentlig. Jeg tror, det er bisonokser. Men jeg har ikke set noget. Kun få meter fra mig gik en kæmpemæssig bisontyr. Bisonokser holder som regel til ude på den åbne prærie, hvor de kan spise græs. Men indimellem går de på jagt efter nye planteskud og blade i skovkanter og små buskager. Bisonoksen er et flokdyr og kan nogle gange ses i flokke på flere hundrede eller helt op til over 1000 dyr. En fuldvoksen bisonokse måler over 1,5 meter i skulderhøjde og kan veje over 800 kilo. En bison kan godt virke meget skræmmende, når man ser den tæt på. Måske var det sådan en, Watunga havde set om natten ved jagthytten. Jeg tog den forheksede halskæde af og holdt vildmarkens stjerne frem mod flokken. Men ædelstenen ville ikke lyse. Bisonoksen var altså ikke det uhyre, som Watunga havde set. Jeg måtte videre. En prærieulv var fuldt optaget af musejagt. Jeg kunne komme tæt på, inden den opdagede mig. Til den her plante, den kalder man for salvie, og det er faktisk den samme plante, som er overalt her bag mig, ude på det åbne område. Og der er en grund til, at det er derude, fordi der er nemlig ikke særlig mange dyr, der vil spise det her salvie. Og det er fordi, hvis man tager, det ser sådan set meget lækkert ud, men hvis man lige sådan knider det en gang, så er det sådan en meget, meget stærk duft af noget, et eller andet stærkt kemikalie eller sådan noget et eller andet. Og det kan dyrene simpelthen ikke lide at spise. Derfor så er der ikke særlig mange dyr, der spiser det. Og det er derfor, det er meget udbredt over hele det her ødemarksområde, hele det åbne land her bag mig. Jeg besluttede mig for at forlade det åbne land og søge højere op mod de skovklædte bjerge. Jeg kørte ud af en mudret jordvej, og med ét sad bilen fast. Det våde mudder gjorde det umuligt for dækkene at få fat, og jo mere jeg prøvede at komme fri, jo dybere gravede dækkene sig ned i jorden. Det så ikke godt ud. Jeg måtte finde et eller andet og lægge under dækkene, hvis jeg altså ville undgå at bruge de næste mange timer på at grave bilen fri med mine bare næver. Pludselig lød der en mærkelig lyd inden for skoven. Jeg gik efter lyden.
Og der, i en lille lysning i skoven, gik en flok wapiti-hjorte og græssede. Måske var det den flok, jeg tidligere havde skræmt væk fra det åbne land. En ung hanhjort med rester af vinterpels på ryggen spillede op til hunderne. Men det var ikke den, der bestemte. Det var den gamle han med det kæmpemæssige gevir. Hos wapitien er det kun hannerne, der får gevir. Men sådan et gevir kan til gengæld også spænde over næsten 2 meter. Kunne det mon have været en wapiti-hjort, som havde spillet uhyre over for Watunga? Jeg tog vildmarkens stjerne frem igen. Men den røde ædelsten ville stadigvæk ikke lyse. Wapitien var heller ikke det dyr, jeg ledte efter. Jeg forlod den lille flok og fortsatte min eftersøgning. Jeg klatrede højere op ad bjerget. Jeg nåede op til toppen, til det flade plateau. Et stort dyr lundede rundt i buskadset foran mig. Det var en bjørn. En sort bjørn. Jeg listede mig forsigtigt nærmere. Bjørne lever som regel alene, bortset fra i parringstiden og når hunderne har unger. Denne her bjørn var en gammel han på jagt efter skovbundens modne bær. Det sker kun meget sjældent, at bjørne angriber mennesker, og hvis man holder sig på afstand og ikke generer dem, er de faktisk ganske fredelige. Måske var det en bjørn, der havde forskrækket Watunga. Jeg holdt den forheksede halskæde frem mod det mægtige dyr. Nej. Vildmarkens stjerne ville ikke lyse. Bjørnen var ikke uhyret i skoven. Det var ved at blive aften, og dyrene var ved at gå til ro. Jeg måtte også finde mig et skjul for natten. Inde i en grantykning lavede jeg mig en lille hule af grene og blade. Jeg tog mit fugtige tøj af og hængte det til tørre ved siden af bålet. Det havde været en lang dag, og det var rart endelig at få varmen igen. Og det varede ikke længe, før jeg faldt i søvn.
Pludselig blev jeg vækket af en mystisk lyd. Havde Watunga ret? Var der mon virkelig et uhyre i skoven? Nej, det var heldigvis bare en prærieulv på aftentur. Og jeg kunne trygt lægge mig til at sove igen. Det var en kold nat, og rimfrosten havde lagt sig som en hvid dug over landskabet. Jeepen var der, hvor jeg havde forladt den dagen før. Den sad stadigvæk fast. Meget fast. Jeg samlede en masse nedfaldende grene, som jeg kunne lægge ind under hjulene. Så havde dækkene måske noget at gribe fat i. Det var nu, det galt. Og endelig lykkedes det. Nu kunne jeg genoptage jagten på uhyret i skoven. Jeg kørte ud af skoven og videre ud i ødemarken. Jeg var begyndt at blive lidt bekymret. Ville jeg må nogensinde finde det dyr, som havde forskrækket Watunga? Jeg stoppede ved en skovvej, og der, midt på vejen, var der spor i mudderet. Jeg fulgte sporene. Og pludselig stod et enormt dyr inde i et lille buskage. Det var en gigantisk eltyr med et gevir på størrelse med en dør. Den var ikke alene. En elko spiste grådigt af de grønne pileblade. Koen har ingen horn og kan derfor godt minde lidt om en kæmpemæssig hest. Et par unge eltyre var godt i gang med en slåskamp midt i buskaget. Det er kun hannerne, der slås, og de gør det ved at skubbe hinanden væk med gevirerne. Den, der er bedst til at skubbe, er også den elg, der løber af med sejren. En fuldvoksen elg måler mellem 2 og 2,5 meter over skuldrene
og kan veje næsten 1 ton. Det gør elgen til verdens største hjort. Var det mon elgen, der var Watungas uhyre? Jeg sneg mig tæt på. Og endnu en gang tog jeg vildmarkens stjerne frem. Og endelig skete det. Vildmarkens stjerne lyste ud over det frosne landskab i det smukkeste, ildrøde skær. Det var en elg, som havde været på besøg ved jagthytten, og jeg kunne næsten ikke vente med at fortælle det til Watunga. Hej, Watunga. How, Sebastian? hej. How? Hej igen. How? Watunga blev glad for at se mig. What's that, Sebastian? Han havde vist været lidt bekymret for mig. Oh, Jeg har nogle ting med her. Jeg satte mig ned Stella, what's Stella? og tog forsigtigt vildmarkens stjerne af og gav den tilbage til min gode ven. How? Den her skal du lige have. Pila, Og tak for lån. Pila, Milo. Ja, det var god. Oh, Stella. Pila, Så nu skal du bare se, jeg har noget andet med. Fordi jeg tog jo et billede. Så skal du bare se her. Jeg viste ham det billede, jeg havde taget af elgen. Lila, Det what's var Stella? den, det var den der. Jeg kunne med det samme se, at Watunga blev meget lettet over, at det ikke var et uhyre, som havde været ved hans jagthytte om natten. Nej, du må få billedet. Det er fra mig til dig. Jeg gav ham billedet, og han blev meget glad. Milo, Sebastian. What's that? Watunga ville fejre vores gensyn på god gammel indianermanér med en god pibe tobak. Ho. Nej, jeg ryger ikke. Ho. Jeg prøvede at forklare ham, at jeg ikke røg, Jeg ryger faktisk men Watunga blev vist lidt fornærmet, så jeg gjorde bare, som han sagde. Men det smagte nu ikke særlig godt. Lila, what's that, Sebastian? Hæ? Lila, what's Stella? Lilla Wastello. Lila, what's Stella? Lilla Wastello. What's Stella? Okay. Watunga rejste sig op og fortalte, at han ville danse en dans om bålet. What's Sebastian? Cola. Det var en dans som tak til guderne for, at de havde holdt hånden over mig på min rejse gennem den amerikanske vildmark. Vi dansede begge to, hele dagen og hele aftenen. Vi grinede og sang og morede os, til vi næsten ikke kunne stå på benene længere. Og det var alt sammen bare fordi, jeg havde fundet ud af, at uhyret i skoven i virkeligheden var en elg.